Hvis der er en bakterie eller en virus eller en svamp for den sags skyld, der kommer ind i kroppen på en, så er der et immunsystem, der går i gang med at forsøge at nedkæmpe den. Fordi man vil ikke have alt muligt levende snavs ind i sit blod. Det første immunforsvar, vi har, det er faktisk huden. Og så er der andre forskellige immunforsvar, som holder de her ude. Der er giftstoffer. Vi tænker ikke på os selv som giftige, men vi er giftige for rigtig mange organismer. Men så er der hukommelsesimmunsystemet, og det er det, der giver os immunitet. Så hvis vi får en eller anden virus, der gør os forkølet, så kan vi ikke, så næste gang den virus kommer forbi og invaderer os, så bliver den nedkæmpet lynhurtigt. Så har vi klar, okay, det er fremmed, det er væk, væk med den. Vacciner prøver at gøre det samme, som hvis man bliver invaderet af for eksempel en virus eller en bakterie. Så i stedet for, at man bliver invaderet af noget, man reelt bliver syg af, så laver man et trick for at få kroppen til at tro, at man er invaderet af noget, man kan blive syg af. Og det gør man enten med, at man injicerer ind i kroppen noget protein, som nogle af de molekyler, der sidder på overfladen af de her sygdomsfremkaldende organismer, om det så er virus eller bakterier. Eller også så kan man lave, det er jo det nye, virkelig seje trick, så man kan lave det der mRNA-vaccine. Det er en meget lang, langhåret historie om, hvordan det virker. Men det er faktisk noget af det smarteste, den medicinske videnskab er kommet op med siden penicillin. Det er virkelig noget, der kommer til at revolutionere vores verden. Og den sidste mulighed, det er den ældste, det er den, man tager simpelthen virusen selv. Virus, det kan også være bakterier, men virusen selv. Og så ødelægger man slår den ihjel. Men man slår den ikke. Man ødelægger den ikke nok til, at immunsystemet ikke kan genkende den. Så man altså sprøjter de her viruspartikler ind i kroppen, men de kan ikke formere sig, fordi de er ødelagt. Vi har gjort et eller andet slemt med dem, så de ikke kan formere sig. De er døde simpelthen. Men den er jo selvfølgelig, i ganske få tilfælde, kan være lidt risky, fordi nogle af dem kan have overlevet. Men ellers så er det altså faktisk det mest udbredte, man bruger. Altså hele organismer, man så har virus eller bakterier, man så har slået ihjel, eller protein fra overfladen af de her organismer, eller mRNA-vaccinen.